Vi tager lige en chance med noget klipning her, noget videoklip her. Og hvorfor gør vi det? Fordi jeg har lige stillet på shutter speed og frame rate. Hvad skal det sige? Jeg skal sige det, at Brian har pillet venstre. Og jeg har ikke stillet på hvid balance. Hvid balance. White balance. Men det jeg gerne vil sige her, det er sådan set, at mig og Martin. Mødet med Martin har været helt fantastisk. Det har været top dollar. Jeg er så tilfreds med den mulige situation, der måske kan komme ud af det. Synes jeg faktisk er ret interessant og ret fantastisk. Og det tænker jeg, at vi skal gøre noget ved. Og jeg tænker lidt en tanke om, at jeg skal hjem, og så skal jeg sætte mig ned. Jeg skal finde ud af, hvad og hvordan og hvorledes vi vil behandle de her informationer, der er kommet til os i dag. Så det er sådan set det, jeg vil gå hjem og bearbejde. Og hvordan vil jeg bearbejde det? Jamen, jeg vil lave en liste over de ting, der kunne være fantastisk at kaste sig ud i eller bruge. For jeg kunne godt tænke mig at tage nogle af de idéer op, som mig og Martin har brygget sammen og tænkt sammen og skåret ud til mere end bare det. Og så gøre noget ud af det. Tag nogle indgangsvinkler, kom med nogle idéer, lidt ligesom jeg gjorde med nogle andre, jeg har samarbejdet med og om ting. Åbenbart, måske så har jeg ikke haft idéen alligevel, som jeg selv synes, den kunne bare være mega fed. Det har åbenbart ikke været den idé. Det kan være, den kan bruges her i faktisk. Det kunne det godt være. Martin har en idé. Det jeg gerne vil fortælle dig, det er, at jeg har overvejet at lave nogle indslag. Og i nogle af de her indslag her, der kunne man godt lige bruge noget sjov spas, noget gag og nogle løjer. Og der tænker jeg faktisk måske lidt en indgangsvinkel på noget af det her. Det eventuelt kunne være, man tog og så sagde, du har en fuldstændig person, der godt kunne tænke sig at være den her YouTuber, så lave en sjov måde at gøre det på. Lidt ligesom din for folk, der gerne vil være YouTuber. Så man laver en spas tilgang til det her. Jeg kunne godt tænke mig at se, om vi kan få det smeltet sammen. Så vil jeg gerne give dig den eksakte idé, men jeg synes bare, det kunne være knaldhammerende skæg. Sådan har det min verden. Alting kunne være skæg. Det var bare en idé ud af mange. Sjov nok, så er mit hoved fyldt med tanker hele tiden og så igen om alt muligt og ingenting. Og jeg ved egentlig aldrig rigtigt, hvor dele mit hoved eller min tanke eller min næste videoklip, det fører mig hen, før jeg står i det. Fordi jeg er simpelthen all over the place. Og jeg kunne godt tænke mig, at jeg havde lidt mere specifikke tanker, når det kom til det her med video og klip. Og hvad jeg godt kunne tænke mig at lave og sådan noget. Så jeg tror måske, jeg skal til at have fat i et skript eller et memo eller et eller andet, der ligesom kan holde mig bare nogenlunde på linje med det, jeg gerne vil lave. Og hvordan skal det være? Jamen det skal måske bare være stikord, det skal måske bare være et eller andet, hvor jeg ligesom lige... det var off track der, Brian. Off track. Det tror jeg, det skal være noget, jeg skal til at arbejde på, som eventuelt også kunne. Ja, jeg kunne godt tænke mig at arbejde sammen med Peter. Og kunne lave materiale ligesom Peter. Men det bliver aldrig sammen. Så det jeg gerne vil, det er mig og Martin, vi skal til at arbejde sammen. Hvilket jeg håber, vi skal, hvilket vi nok skal, og hvilket vi... Det er lidt ligesom parforhold. Man ved samt hus med alle, hvad man går ind til. Og man ved ikke, hvor den anden parts tanke er henne, når det kommer til stykket. Så man kan ikke sige, jamen det vil jeg gerne. Fordi nu har vi konstateret, at vi har... Der er kemi. Eller næste skridt i en date eller parforhold eller et eller andet. Det er jo, nå, hvor godt klinger vi så? Hvordan vil vi så arbejde sammen? Og kan vi arbejde sammen? Er han sådan en... Er jeg sådan en snak, lav, ikke en ski, men snak alt for meget? Er han sådan en mega arbejdshest, der bare arbejder fra morgen til aften? Arbejder man nok ikke helt i samme retning, men alligevel... Det kunne måske også godt være en mulighed for, at man ligesom kunne arbejde sammen, fordi... At den ene arbejder lidt mere end den anden gør, og den anden laver al snakningen. Men han har suget meget næring til sig i dag. Han har suget meget næring til sig omkring programmer, kameraer, lys, informationer omkring indstillinger på et kamera. Har jeg jo bare været glad for at kunne hjælpe ham på den konto med det, han har brug for at vide. Så nu skal jeg hjem og se, om jeg kan få noget redigeret et eller andet. Hvad? Det ved jeg ikke, men jeg har utrolig mange klip, jeg har utrolig meget info, jeg har utrolig mange ting til at lægge på det kamera og det stik, der er derovre. Så jeg er mega spændt på, hvad det her det vil bidrage. Og så siger han, redigere klippet, så putter han selv noget henover, gør et eller andet, og det vil jeg så gøre. Nu må vi se, om det her det bliver information til mig selv, eller om det bliver information til jer, eller om det bliver noget, I kan bruge til noget overhovedet. Men nu er jeg hjemme, så vil jeg sige tusind tak for i dag, tusind tak fordi I gør at følge med. Tusind tak fordi du det hele taget bare er. Så jeg synes, det er en rigtig, rigtig god dag, en rigtig, rigtig god søndag og en rigtig, rigtig god slutning på din weekend. Så ses vi næste gang her på kanalen. Og indtil da, så hold dig munter. See ya, take care, cheers, adios, amigos, bye bye. Og så har jeg min kapsel i lommen, så vi laver bare... Rumba!